Jeg vil gerne fortælle dig, hvad min bog Nysgerrighed er svaret, når mennesker skal arbejde og leve sammen, handler om. Jeg vil allerførst lige sige, at det her er ikke en bog med 7 lette trin til at få ultimativ succes i bla bla bla, eller 8 lette veje, sådan får du bla bla bla. Sådan en bog er det ikke. Heldigvis vil jeg sige til dig, hvis det er sådan en bog, du gerne vil have, så er det ikke svært at finde. Det er nok svært at finde nogen, som så rent faktisk har fået ultimativ succes via 7 lette trin. Jeg tror ikke, der er nogen let vej til det her. Jeg tror, at ting er komplekse. Og det har jeg egentlig prøvet at tage meget seriøst i bogen. Selvom det var meget fristende som foredragsholder at sige, kunne vi ikke bare lige rubricere det op og gøre sådan og sådan. Det har jeg ikke gjort. Til gengæld har jeg prøvet at holde sådan lidt stilen i forhold til, at det skal også være lidt inddragende at læse det, og lidt sjovt. Der er faktisk et par rigtig gode baconopskrifter i bogen også. Men jeg vil lige fortælle dig lidt så indholdsmæssigt, hvad handler det om. Det var lige lidt om formen. Og i øvrigt også, så er jeg altså stor tilhænger af teori. Der er teori med også, som man kan dykke ned i eller lade være. Og nogle gange, når man så hører sådan en teori, kan man jo godt sidde sådan lidt. Synes jeg i hvert fald, jeg så, nu bliver det kedeligt. Men ved du hvad? Jeg kan love dig en ting. Det er, at du vågner igen, og så kan du læse videre. Fordi nogle gange bliver det altså nødt til at være kedeligt. Og det betyder jo ikke, at det ikke giver mening. Det betyder måske netop, at det er noget, der giver mening, og vi bliver nødt til at gå derned i den materie, hvis vi skal forstå tingene ordentligt. Men nu tilbage til indholdet. Hvad handler nysgerrighed af svaret egentlig om? Den handler om, der er ikke 7 lette trin, men der er så i hvert fald 2 veje, 2 overordnede veje. Der er en masse indledende palaver omkring, hvorfor jeg skriver det, hvor min stil, og hvad jeg gerne vil sige til dig. Men helt overordnet set, så handler det om 2 veje. Vidsthedens vej og nysgerrighedens vej. Vished, når med subjektiv forståelse bliver til en objektiv sandhed, eller vores subjektive forståelse bliver til objektive sandheder. Der er sådan 3 ting, jeg kigger på den vej. Den ene, det kalder jeg hulens vrangforestilling. Det her med, at vi sidder som individer, sådan rent erkendelsesmæssigt, i vores egne huler, og prøver at forstå verden derindefra. Og det giver altså nogle vrangforestillinger, som vi ikke er bevidste om. Vi tror, at det er sandhed. Det er i hvert fald noget, vi er ret sikre på. Men den måde i det hele taget at forstå ting på, giver bare nogle vrangforestillinger. Og det er vigtigt, at vi er bevidste om det, men også bevidste om, hvorfor er det fuldstændig naturligt, og hvorfor kan vi basalt set ikke andet. Så er der noget omkring tidens vrangforestilling. Der er også noget i tiden, der gør, at vi ret let bliver bevidste om, at i hvert fald får en tanke om, at det vi tænker, det er det rigtige. Jeg kalder det, at vi går fra en all-inclusive tid til en on-demand tid. All-inclusive, der var alting bare lagt foran os, og sådan ser det ud. Og ting bliver meget mere målrettet, netop at du sidder inde i din hule. Alt disruption osv., det er on-demand ting. Det er ting, der prøver at banke på og sige, vi kan lige tilrettelægge verden, som du gerne vil have den. Dit Facebook-feed er et godt eksempel. Det ser ud, som du gerne vil have det. Når du logger på Netflix, foreslår den dig film, baseret på de film, du plejer at se. Alt de her ting, de er med til at bekræfte dig i din vished. Du kan google dig til, at det du egentlig tænker, det kan du få bekræftelse på, og det er også sandt. Så er der fællesskabets vrangforestillinger, at vi også ret hurtigt kan finde sammen omkring ting, som vi er ret enige om. Hvis du har set Matador, så kan de i Damernes Magasin ret hurtigt blive enige om, at de er byens førende butik. Selv når kunderne forsvinder, varerne mangler, personale forsvinder, så er de stadig byens førende butik. Det er deres vrangforestilling. Og det er helt naturligt, at vi har sådan noget i fællesskabet også, men vi skal blive bevidste om det. Så det kommer jeg også, især den del kommer jeg ret meget omkring. Og det giver så nogle konsekvenser, jeg snakker lidt om. Det vil jeg ikke lige dele med dig nu, men det kan du nok godt tænke dig til, at det ikke er godt med alle de her vrangforestillinger, som vi ikke er klar over vrangforestillinger. Men det giver selvfølgelig nogle konsekvenser, især når vi skal prøve at arbejde sammen med andre mennesker og leve sammen med andre mennesker. Derfor går jeg så over til nysgerrighedens vej herefter. Der er 4 typer nysgerrighed, jeg arbejder med. Den ene kalder jeg adspredelsens nysgerrighed. Det er måske den mest simple af dem. Det er sådan en Peter Pedal nysgerrighed. Hvis du læser en Peter Pedal-bog, så står der nogle gange, men så Peter noget andet. Vores hjerne er faktisk ret godt gearet til, så snart vi keder os lidt. Hvis jeg taler for meget lige nu for eksempel, så vil kliksmulighederne omkring dig begynde at tale højere og højere til dig. Der vil være ting, der bimler og bamler, fordi hjernen siger, åh, er der ikke en kattevideo, jeg kunne kaste mig over? Er der ikke nogen, der har liket et eller andet, jeg har skrevet? Ikke? Fordi vi gerne vil involveres. Det er Peter Pedal-nysgerrigheden. Den er nogle gange helt fantastisk, fordi det kan netop få os ud af hulen og se, der var noget, vi ikke lige var klar over. Så er der den svarsøgende nysgerrighed. Der, hvor vi erkender, der er et hul i vores viden, som vi rigtig gerne vil have udfyldt på en eller anden måde. Det er en sten i skoen, det er en undren, noget vi vil finde ud af. Og det er nogle gange svært for voksne mennesker at erkende, der er faktisk noget, jeg ikke ved.
Men det er da så nøglen til rent faktisk at blive klogere. Du har måske også prøvet at læse en krimi. Jeg ved på side 1, der er en, der blev slået ihjel, og jeg vil rent faktisk gerne vide, hvem er det, der egentlig har gjort det. Så derfor bliver vi optaget. Vi kommer det, som Csikszentmihalyi har, vi kalder flow. Vi glemmer tid og sted, og vil rigtig gerne finde ud af det her. Det er dejligt, at vi har den evne. Så er der den empatiske nysgerrighed, som egentlig handler om det, der sker mellem mig og dig. Mellem mennesker. Det er ikke sympatisk nysgerrighed. Jeg skal ikke føle det, du føler. Eller nødvendigvis blive enig med dig. Men jeg skal kunne kende mennesket i dig. Den desværre afdøde Peter Bastian har sagt noget meget klogt. Det, der kendetegner et medmenneske, er, at det er mindst lige så kompliceret som en selv. Og det glemmer vi altså ret ofte i vores vidsthed. Vi tror, vi har regnet andre ud. Ikke? Andre tror også, de har regnet os ud. Men i den empatiske nysgerrighed, så kan vi rent faktisk prøve at sætte os i den anden sted og blive klogere på det. Brug nysgerrigheden til at se verden fra andres hule. Men når vi gør det, så er det jo ikke ens betydende med, at vi bliver enige. Det ser jeg på arbejdspladser hele tiden. Det kan godt være, at vi har forstået hinanden, men så har vi også forstået, hvor dybt frustreret og uenige vi egentlig er. Så der er brug for den sidste form for nysgerrighed, som også er den mest komplekse af dem, nemlig integral nysgerrighed. Integrer betyder at gøre fælles. Undskyld. Det gør det ikke. Det er kommunikationen, de beskæftiger med. Integrer betyder at skabe helheder, som også handler om at gøre det fælles selvfølgelig. Hvordan kan vi organisatorisk for eksempel håndtere, at der er forskellige måder at se verden på? Hvordan kan vi acceptere det? Hvordan kan vi arbejde med tolerance på et større plan? Der kan vi også bruge nysgerrigheden. Og alt det her bliver selvfølgelig udfordret af noget. Er vi stresset? Er vi presset? Er der nogle magtrelationer, der påvirker det her? Der er mange ting, som jeg så også lige kaster blik over, inden jeg kloger alt for meget i, hvad kunne vi opsummere omkring det her. Men det er basalt set vidsthedens vej og nysgerrighedens vej, og det jeg skriver om i bogen.